meget sjovt at se her, og vi har den der ø, der er derovre bagved, som giver fuldstændig læ, så det er faktisk mange af dem, der har ligget over på den her side af banen, der kommer først ind til mærket, og dem, der ligger nede under øen der, de er helt døde.